Goddag og velkommen til studieopgave 2. Jeg skal fremlægge et lille projekt her de næste 5-10 minutter, som omhandler det, som jeg har arbejdet med den sidste måneds tid. Projektet har fået navnet eller titlen Skovfodens Køkkenhave, og den omhandler noget omkring den gamle planteskole, som har været her på Naturskolen, og så omhandler et nyt samarbejde omkring etablering af noget køkkenhave. Så de næste 5-10 minutter, der er planen, at jeg fører igennem lidt forskelligt omkring det her emne. Og læn jer tilbage og nyd det. Vi starter lidt i... For inden at vi går i dybden med historie og de andre øvrige ting omkring projektet, så får jeg lige sådan en ganske kort indledning til, hvad det egentlig omhandler. Det er sådan, at projektet det er et samarbejde mellem en lokal skole, som ligger ikke langt herfra, og de havde et ønske om at komme ud og lave en form for udeskole. Og så i den forbindelse har vi brainstormet lidt på, hvad kunne man lave af ting og sager hernede på Naturskolen, uden at det både kostede en masse ressourcer for dem, en masse penge osv. Og der kom vi frem til den model, der hed, at vi skulle prøve at lave et skolehaveprojekt. Og det minder til dels om haver til maver, og det er faktisk også det, som projektet tager udgangspunkt i. Altså, som I kan se her, haver til maver, det er ligesom manualen, den vi er gået ud fra med, hvad der skal bruges osv. Så det er noget med at lave en skolehave, altså lave et samarbejde mellem en ikke-kommunal skole og Naturskolen, og få det integreret i noget, som vi kan bruge, som jeg kan bruge dels naturvejledning, men som de kan bruge deres undervisning også. Så det er det hele projektet, det som går ud på i overordnet set. Godt, for inden at vi zoomer længere ind på projektet og projektets indhold, så tager vi lige et geografisk overblik. Og det starter med, at vi kigger hernede i det sønderjyske. Tæt på grænsen, ikke langt derfra, ligger Kelstrup Plantage. Og det er her, Naturskolen hører hjemme. Og med udgangspunkt i den, så skal vi lige kigge lidt omkring i plantagen for at forstå, hvorfor at det er væsentligt at have en planteskole/køkkenhave her i området. Hvis man tager et blik ovenfra med en helikopter, så ser det nogenlunde sådan her ud. Det er en meget typisk traditionel plantage. Plantagen vi er i nu, altså Kelstrup, er ca. 330 hektar stor og huser en masse forskellige træarter. Plantagen er delt i to, sådan cirka midt på, hvor Naturskolen ligger, og den er delt af istiden, eller den seneste istid, hvor isens fremmarch stoppede netop her, og det har gjort, at den ene afdeling af plantagen er meget kuperet, hvorimod den anden er meget flad. Og lige netop det med, at isen er kommet hertil, har stor indflydelse på selve arealet til planteskole, fordi det har gjort en masse efterladenskaber fra istiden med ler, sand, sten osv. Udover det, så er der også efterladt en masse smeltevand, da gletsjeren smeltede, og det har bevirket, at vi har fået en å, der løber tværs igennem plantagen og er navngivet Gejl Å. Den løber ud over vestpå, altså ca. 58 km herfra. Det var sådan, som udgangspunkt tog jeg på Lokalhistorisk Arkiv, som ikke ligger langt herfra, og for at se, hvad der egentlig fandtes omkring Kelstrup og omegn, ligesom for at snæve det lidt ind. Og jeg fandt noget, men det var altså meget bredtfavnende. Der er meget historie hernede, og især fra første verdenskrig frem, der er rigtig meget at tage af. Så jeg kiggede også til nogle af de gamle, nuværende og tidligere medarbejdere, Skovfod blandt andet, og hørte dem, om de havde noget billeder, materiale og andet, som kunne være tilgængeligt og kunne bruges i den her sammenhæng. Og det viser faktisk, at det var der var mest at hente. For at ikke engang skal være løgn, så var der faktisk en mappe på den her størrelse her, samlet med alt data, der skulle bruges der til. Og det gjorde det unægteligt noget nemmere, fordi det var sådan mere specifikt for området her, altså for selve Naturskolen, hvor vi er nu, som er gammel planteskole og har været skovfodsted osv. osv. Og det var faktisk lige til, for det hele stod mere eller mindre beskrevet her. Der var sågar endda udarbejdet, hold nu fast, en fødselsattest for Kelstrup Naturskole. Her der kan man gå tilbage fra 1542 op til 2011 og kan se historikken derfra, hvad der har sket igennem tiden, hvor Kelstrup Gård har hørt til. Det har som til start, første gang det figurerer i 1542, har der været en 3 selvejende gårde, som over bag mig her, der ligger nogle gårde rundt omkring, som har hørt under et større stykke her, og så efterhånden har det skiftet hænder osv. osv. Så på den måde, så er det sådan været noget, der har gået til slagets gang og fulgt med i krigen, og er blevet tysk og har været dansk og tysk osv. Så der har været en hel masse omkring det. I forhold til planteskoledelen, altså der som sagt, der havde tidligere været en planteskole her, og den startede i 1952, og der var cirka 20 mand beskæftiget med den del, der hed planteskole. Og ikke desto mindre, så
så lavede de her på ejendommen, der lavede de omkring 600.000 enheder, eller 600.000 planter, og det svarer, eller det de fortrinsvis lavede, det var sådan noget som rødgran, sitkagran, nobilis, nordmandsgran, skovfyr og noget granris. Og det er sådan de typiske for området her i forhold til, hvad skal man sige, istidshistorien også med, at det er meget sandet og næringsfattig jord, og det er nogle af de ting, som trives godt på det område her. Hvis man kigger på det i forhold til det, som vi laver, altså med Skovfodens køkkenhave, så kan man sige, at selve arealet, hvor køkkenhaven skal ligge på, det svarer ikke helt overens med det faktiske sted, hvor planteskolen lå. Og det hænger sammen med, at det simpelthen er nemmere at lave det her på naturskolen, frem for at skal flytte, planteskolen, de der 300 meter længere ned ad vejen, hvor det oprindelige planteskoleareal var. Men for at lige vende tilbage til planteskolen, så lukkede den omkring 1000-skiftet, og det var sådan en større, nedlukning af alle planteskoler fra Naturstyrelsens side, og der blev den også afviklet hernede i vores område. Så den har været her i omkring 40-50 år, har den været aktiv hernede. Og på et tidspunkt, der var den faktisk sådan, at der var ikke tilstrækkeligt med plads i Kelstrup, så der gjorde man det, man udvidede til den anden side af vejen, altså hovedvejen derovre, for at få endnu flere hektar. Så det er sådan kort omkring den del i hvert fald. Godt. Nu kunne jeg godt tænke mig at lige bruge lidt tid på at så snakke omkring, potentialet for projektet her. Det er faktisk sådan, at vi allerede på nuværende tidspunkt kommer rigtig langt, og vi er faktisk derhen, hvor inden for ganske kort tid, så lancerer vi det første udkast til Have til Maver, hvor målgruppen her, altså fra 0. til 3. klasse, kommer ned og skal dyrke hver deres område. Her kommer til at ligge heromme bag ved mig, og det bliver i højbede, hvor tingene så skal dyrkes, og hver elev får tildelt et givet område, hvor de så skal passe og pleje. Selve projektet rummer flere potentialer. Hvis vi kigger på Kelstrup Naturskole, så bidrager der blandt andet til at understøtte lokalsamfundet. Herudover er det med til at inspirere øvrige folkeskoler til at oprette og lave lignende projekter. På det personlige plan, der bliver der tilegnet ny viden blandt andet, og der bliver opnået en større grad et samarbejde i lokalsamfundet med lokale institutioner og interessenter. Og der vil naturligvis også være en øget historisk viden. Hvis vi kigger på Grænseegnens Friskole, hvad de får ud af projektet, så oplever de på nært hold fænomenet udeskole, og de vil i høj grad også opleve ny viden og sparring på området. Min tilgang til projektet har været at sikre, at samarbejdspartnere har følt ejerskab for projektet. Det giver erfaringsmæssigt et meget større engagement. En god proces er også at skabe klare rollefordelinger, altså hvem, hvad og hvor. Min opgave har primært været at være en idégenerator og tovholder på projektet. Herudover har vi brugt sekundære erfaringer, f.eks. Haver til Maver, altså guidelines til ligesom etablering og vedligeholdelse af stedet. For at sikre fremskridt i processen har projektgruppen mødtes en gang om ugen for at forventningsafstemme. I denne afdeling er der plads til forbedringer ved at have mere klare målbeskrivelser og mere specifikke arbejdsopgaver for den enkelte deltager. Hvis nu du skulle sælge forløbet her til dine skoleleder, og du skulle pege på 2 eller 3 sådan meget væsentlige punkter, som altså vil sige 2 streger og sige, vi gør det her, fordi at... Argument 1, det hedder naturfag, fordi det drejer sig om naturen, så vi skal ud i naturen. Ja. Vi skal derhen, hvad faget handler om. Det er mit som faglærer det første argument. Naturfag læres ikke bedst gennem bøgerne, men gennem naturen. Ja. Det er jo allerede fagets historiske oprindelse, at mennesker har jagtet naturen. Og det samme forløb må børn jo også gerne komme igennem. Ja. Det er det første sats. Det næste argument, hvad har så andre ud af det? At opdele verden i fag er en menneskekonstruktion, som skolen fortsætter og dyrke i al perversion og perfektion. Ja. Så at være herude åbner sig også for andre fag. Ja. Især tænker jeg for sprogfag, fordi hvorfor skal man kun læse om en solsort i en bog, når man også kan se og beskrive den herude. Og også hvis man så vil, endda det kulturfagene, eller de praktisk-musiske fag omkring tegning, perspektivering. Væsentlige punkter i forhold til opgaven. At opsøge ny viden, det kan være historisk, kulturelt eller naturfagligt.
Punkt nummer 2. Find de rigtige samarbejdspartnere, altså nogen, der brænder for det og synes, at det er en smadret god idé at løbe med fra A til B. Nummer 3. Projektplan, beskrivelse og målplan. Tilrettelægning, afvikling osv. Sørg for, at der er klare rammer og besked omkring projektet. Nummer 4. Rettidig omhu i forhold til projektplanen. Altså i forhold til etablering, udførsel, drift, vedligehold osv., så det hele ikke løber af sporet. Sidst men ikke mindst, så er det vigtigt at forventningsafstemme og få nogle klare linjer for, hvem gør hvad, hvornår, hvordan og hvor meget og hvad skal det koste eventuelt.